en amerikansk sociolog, der levede fra 1909 til 2002. Han er kendt for sin sociale teori om det indre styrede, det traditionsstyrede og det gruppestyrede menneske, som han beskrev i sit hovedværk The Lonely Crowd fra 1950. Riisman forbandt menneskets livsstil i forskellige samfund og fandt derved nogle sociale kendetegn. Sociologiprofessor Dominique Bouchet fra Syddansk Universitet har udskiftet Riismans socialkarakterer og givet dem 3 navne for dyrenes verden. Den første er myren. Myren er det traditionsstyrede menneske, der følger normer og traditioner, næsten som en myre, der arbejder hele livet igennem. Dette kan for eksempel gælde i en familie, hvor der er tradition for, at børnene overtager deres forældres erhverv. Mor til datter og far til søn. Den næste socialkarakter er sneglen. Sneglen er det indestyrede menneske, der reguleres af de normer og værdier, som er indlært i hjemmet i form af tydelige forventninger. Dette kan for eksempel være familiens forventning om, at man bliver student. Den sidste socialkarakter er kameleonen. Kameleonen symboliserer det gruppestyrede menneske, der tilpasser sig omgivelserne. Kameleonen er meget typisk for det senmoderne samfund. Når vi tilpasser os, tilpasser vi os ofte vores omgivelser. Det vil sige miljø, venner, familie, arbejde eller skole.